Hvornår har du startet med at spille bordtennis? Jamen først for et par år siden. Nå. Fordi jeg fik KOL. Ja. Og så gik jeg på et KOL-kursus op på Sundhedsskolen. Og der kom Claus op, formanden her, og agiterede for bordtennis. Og da jeg bor tæt på Hirtshals, så tænkte jeg, du kan da prøve, om du kan holde til det. Og det måtte jeg så sige, at det passer faktisk fint, for du bevæger dig ikke så meget, men nok til, at du bevæger dig hele tiden. For jeg kan nemlig heller ikke stå stille, så får jeg ondt i mine ben. Men du bevæger dig hele tiden, og ikke mere, end jeg kan holde til det. Så jeg blev så ved her og spille i et par år. Og det må jeg sige, det er rigtig godt for mit vedkommende. Det holder mig i gang. Er det så både i forhold til luften og i forhold til... Til luft og i det hele taget bevægelighed. Så der er en god idé i at... Der er en rigtig god idé, og jeg blev meget overrasket over, at jeg kunne holde til det. Ja. Men det er lige tilpas til, at det ikke går ud over så meget over vejrtrækning. Har du dyrket sådan nogle spil før? Altså, nej. Så det, aldrig. Så det aldrig... I min ungdom spillede jeg vist lidt tennis, men det er også lidt så. Ja, okay. Så det... Nej, det er først nu. Så du kan godt anbefale andre også? Det kan jeg i hvert fald. Og specielt hvis de har noget med, altså noget KOL. Ja. Fordi du skal helst anstrenge dig lidt for at holde det ved lige. Ja. Og det gør du sådan lige til grænsen her. Okay. Det er så fint. Det er godt. Og der er også et godt socialt sammenhold. Det er jo så det, der er. Ja. Det findes ikke bedre. Nej. Hvor tit kommer du her? Jeg kommer her 1 gang om ugen. Fordi så fredagen, der er jeg så oppe i loop og får lidt motion til armen.